tak for invitationen. Jeg skulle fortælle lidt om studiegrupperne i Odense. Og jeg vil lige indlede med at sige, at jeg begyndte at læse Martinus i 2005, Livets Bog, og fandt jo de her epokegørende analyser, som for mig var forklaringen på noget, jeg ikke havde fundet andre steder, altså hvor vi har en alkærlig, et alkærlig forklaring, og vi har en forklaring på mørket. Vi har en logisk forklaring på livets sammenhæng, hvor det hele jo passer ind som kristendommen i den rette forståelse med den forskellige epoker, Moses-epoken, Kristus-epoken og nu den intellektualiserede kristendom, hvor Martinus jo på en logisk måde forklarer livet og livets udfoldelse. Så det var jo lidt af en åbenbaring for mig, og jeg læste det her kolossale værk i 7 bind, og det affødte så selvfølgelig en masse spørgsmål og en masse eftertanke. Man kom ind i nogle helt nye baner og tænkte på så småt. Men da jeg så havde læst det her nogle år, så det var i 2005, så fik jeg lyst til at være med i en studiegruppe. Og så i 2011 så opsøgte jeg det, der hedder Odense Martinus Center. Og der mødte jeg så Kai og Alice, og det synes jeg hører med til forklaringen her, Alice Dybner og Carl Valsø, fordi Carl Valsø, som ikke er på det fysiske plan mere, han var virkelig et forbillede, fordi han på mange måder praktiserede analyserne i sit daglige liv. Han var jo med til at starte for eksempel Kernehuset, som er den ældste vegetariske svineklub i Danmark. Han var med i JRK, som er et rentefrit, eller var et rentefrit ind- og udlån. Så der, det der med at bruge penge som udbygning, Inge var også lidt inde på det i sit foredrag, at det hører jo også med til noget af den dyriske mentalitet, de dyriske principper, som jo for mange er blevet vanebevidste, men det er nogle ting, når man begynder at studere de her ting, se, at man måske kan gøre tingene på en anden måde. Nå, men det var munkevængen, og der er, som jeg nævnte nu, og der er altså fortsat studiegrupper, så der kan man også komme med, der arbejder de med den intellektualiserede kristendom. Sætter jeg så med i 2 studiegrupper, og vi har 2 af de andre deltagere sendt her, Mogens og Tove, og Tove hun er vores vært. Så Tove lægger altså hus til, og vi mødes der hver mandag, faktisk året rundt. Altså der er 2-3 mandager om året, hvor man ikke mødes. Nu har jeg så i midlertid selv på aftenarbejde, så jeg kan kun være med hver anden mandag. Og der begyndte vi i sin tid med logik, og det var ud fra en betragtning om, at Martinus har skrevet den som en introduktionsbog til værket, så vi valgte at begynde med den. Man tog så hver anden aften et symbol, et af Martinus' symboler, så vi kom igennem en hel del af symbolerne også. Nu har den gruppe eksisteret i en hel del år efterhånden, Tove mener det siden 2014, som dårligt husker det. Men nu er vi så kommet til det. Femte bind er i gang med det femte bind af livets bog. Så for et par år siden, så startede vi en anden gruppe, som var tænkt lidt som en begyndergruppe, hvor vi arbejder med symbolværket, det hele verdensbillede. Der mødes vi ikke helt så tit, der mødes vi hver 14. dag på skift i private hjem. Og der er mange, eller der er 8 med i den gruppe, og der er nogen, som er ret nye, som stiller mange spørgsmål, som man jo før i begyndelsen, og vi har rigtig mange gode samtaler omkring analysen og omkring de åndelige lover og principper, som Martinus forklarer. Så det er altså de 3 grupper, der er i Odense, som er åbne for nye deltagere, og som jeg nævnte, det er altså den intellektualiserede kristendom, som vi også har kigget lidt på i dag her, og så hovedværket Livets Bog og det ene verdensbillede, som vi arbejder med. Så det var lige kort. Så kan jeg også lige nævne, at Flemming, som sidder hernede, han har en studiegruppe i Berlingen på Fyn, som også er åben for nye deltagere. Tak for ordet.